Jeg tager ud for at lave et interview med en person, der er et idol for hele den danske ungdom, nemlig skuespillerinden Sofie Lassen Kalke. It's a very sexy house. Very sexy and nice. I fucked the keyhole with, and I fucked the windows. Okay, in, out, rock and do it! Ja, og samtidig så er det også en premiere. Det er første gang, at bæveren Rocco er med ude og lave en reportage. Hej. Hej så. Velkommen til. Hej. Goddag, Michael. Du har ikke taget Dolph med i dag? Nej, Dolph er ikke med. I stedet for, der har jeg medbragt Rocco, som er en bæver. Han ser da også sådan. Yeah. You're a very sexy girl. Very nice. I like to fuck your tiny asshole. Ja, han er fra udlandet. No. Du er jo et idol for mange unge mennesker, og hvad er dit råd til unge mennesker, der gerne vil være noget i medierne, være skuespillerinder eller noget den stil? Jamen altså, først og fremmest, så synes jeg jo, at man skal prøve sådan at opsøge nogle teatergrupper, eller prøve at komme til nogle castings, eller gøre sådan et eller andet, men samtidig så tror jeg også, det er ret vigtigt. You have very sexy ears. Tak. Very nasty and sexy. Samtidig. I really like it. You look nice. I like to fuck your tiny asshole. Can you please do it? Sofie, prøv at fortælle lidt mere. You know why the duck goes rat, rat, rat? Nej, det tror jeg, det kan jeg ikke komme til. Because I bang it in the asshole. I bang it. I'll do it. In, out, in, out, in, out. Jeg tror, det er ret vigtigt, at man har i mente, at man hele tiden tænker på, at det er en rigtig svær branche, mand. Jeg åbner lige. Okay, jeg ved ikke, hvad det er, men jeg kommer lige til hver 2 minutter. I'm waiting, Sofie Lassen Kalke. Goddag, frøken Havnsko. Der stiger sig lige ind i dit hus. Som en smidig panda. Du bemærker intet. Der sniger sig ind. Lyt hurtigt op til minister. Ingen så noget. Faktum. Dolph, hvad fanden sker der? Hvad laver du her? Hvad sker der her, Wolf? Hvad sker der? Det hedder Dolph og Wolf. Jamen altså, nu har jeg taget Rocco med i dag. Han skal også lidt ud nogle gange. Dolph, I would like to fuck your tiny tight asshole. You have a nice round ass. Ah! Udenlandsk umba umba sprog. Det kan Dolph ikke lide. Sofie, det må du undskylde. Er det dig, der har skabt denne rådne stemning, fuld af brunst og sygelighed? Faktum er, at du skal indfanges og placeres i et bur og bruges som fødselsfabrik. Du skal fyldes helt op til randen med elitens hed. Det er jeg ikke gider, sådan en studie. Nej, men hør, Sofie, det kan jeg godt forstå, og det må du også. Jeg synes også, at både Rocco og Dolph synes, I skal gå. Entertain you! Let me entertain you! Kollega! Kan vi parkere? Okay, bare lyt op. Han kan jeg ikke. En anden ting. Skriv resten. Det var et interview med Sofie Lassen Kalke. That crazy monkey!